Så er jeg kommet op til Grøndalshytten. Det er nede, der ser I selve stationen. Kigger ud over fjorden. Herover har vi Rybefjellet. Man kan lige se toppen af Kona i baggrunden. Og den vej op ad der har vi Jernhatten. Og som I kan se deroppe, så blæser det gerne fint. Det har sikkert også fremgået af det lyd, jeg kunne hørt på mine udendørsoptagelser. Men vi som sagt er selv i hytten. Jeg har ikke rigtig taget mine snesko af, så som at lege Bambi det her. Men lad os se, hvad der er. Og man kan næsten ikke se noget. Velkommen ind i hytten. Nu har jeg fået noget mere lys på kameraet her. Jeg kan lige prøve at kigge rundt. Det er ganske primitivt det hele. Der er nogen, der har siddet og hygget sig op med et par øl. Og så er der selve hyttebogen. Der kan man lige skrive en lille hilsen i. Det plejer at være god kutume. Der er en gasovn. Lidt stole. Og et par køjer. Så det er jo ikke det store vilde. Og alt det her skraven, I hører, det er jo mig. Jeg går rundt på mine snesko endnu. Jeg skal ikke være her ret længe. Jeg skal simpelthen bare ned og igen, for det er rimelig koldt derude. Nu har jeg jo gået i medvind hele vejen op. Hvilket jo egentlig har været dejligt nok. Nu skal jeg så bare hele vejen ned igen der til stationen, og det bliver i pivende modvind simpelthen. Så jeg skal have fundet lidt ekstra tøj frem til mine hænder og noget at dække ansigtet med, så jeg ikke får forfrysninger.